cloud-løsningen fungerer på tabletten. Vi har et tablet-symbol, som viser, at projektet er lokalt på tabletten. Så har vi et skysymbol, som viser, at den ligger oppe i skyen. Det vil sige, at Tvillum El og Tvillum Band ligger både i skyen og på tabletten, så de er synkroniseret. Tvillum Fjernvarme skal vi have hentet ned på tabletten. Det gør vi ved at trykke på selve projektet og sige ja til at downloade. Det samme gælder for alle jobsne inde i projektet. Lige nu ligger de kun på skyen. Ved at vi trykker på jobbet, så kan vi downloade det her. Vi skal være sikre på, at den synkroniserer med cloud-løsningen, og det gør vi ved at kigge op i højre hjørne. Der er en grøn cirkel. Hvis den er grå, så er den ikke synkroniseret, og så skal vi lige logge ind, og det gør vi ved at trykke på X'et og trykke login her. Eksporteringen af opmålingerne, du har lavet i jobbet, vil ske automatisk, hvis du prøver at afslutte jobbet, eller hvis du åbner et nyt job. De vil nu ligge oppe i skyen.